viel, oder? Ja. Das machen wir. Das machen wir. Wenn wir vor Tingen, vor Katschatschen, den Mauer fahren. Ja, wenn die Mille, das ist ein großer Mangel nicht geholfen. Und die Holle war eigentlich, wenn ich sie dann auch habe. Men du er her for at hjælpe mig. Det vil jeg også rigtig gerne, men Camilla, det er en længere proces, det ved du godt, og så munder det ud i ingenting alligevel. Jamen, kan vi ikke lige prøve at sætte os ned og snakke om det? Jeg har sådan set møde her om 10 minutter. Ved du hvad, Lotte, jeg synes faktisk ikke, det er i orden. Du sidder på din flade røv og drikker kaffe hele dagen. Du skal sgu da hjælpe mig. Camilla, du kan simpelthen ikke være det der bekendt. For mange gange har jeg ikke stået og hjælpe dig i alle situationer. Jeg synes bare, du kommer med den samme hver gang, og det sker ikke noget. Men jeg vil jo gerne prøve at ændre det. Camilla, der er flere af os i personalegruppen, der simpelthen ikke kan blive ved med at afmagte den her situation med dig. Nej, ved du hvad, I kræftede mig også bare nogle kællinger alle sammen. Annette, ja. Jeg vil lige snakke noget med dig her. Gerne. Camilla, hun er lige kommet til mig igen, og vil gerne have kontakt til sin familie. Altså samme situation, som vi har været i, jeg kunne ved ikke, hvor mange gange efterhånden. Og jeg kan bare mærke på mig selv, at jeg kan ikke magte mere, så jeg har egentlig bare vinket hende af. Ja. Og det her møde, det fyldte bare så meget hovedet på mig og sådan nogle ting, så jeg kan slet ikke lige tage mig af det lige nu. Jamen altså, jeg tænker også, det er jo egentlig okay at trække stikket en gang imellem. Ja, er det ikke okay? Jo, jeg har også selv stået i den situation, ja. Hvor det simpelthen bare bliver for meget. Ja, godt nok, så lader vi den bare køle af, så kan vi bare se. Hun kommer jo igen. Ja,